Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Vred. Vred. Vred.
Vred. Hun. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Stol. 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 Etage. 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 Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Krit. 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 Blomst. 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 Lem. Lem.
Lehm. Lehm. Hånd. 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 Ansigt. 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 Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Ører. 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 Øj. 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 Næse. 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 Mund. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Bøf. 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 Ører. Ører. Øj. Øj. Næse.
Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld.
Brun. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæd. Sæd. Sæd.
sæde. Opkald. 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 Sted. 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 Blæve. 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 Tå. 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 Ben. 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 Købe. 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 Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Blæve. Blæve. Tå. Tå. Ben. Ben. Købe. Købe. Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koe. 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 Løb. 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 Spille. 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 Skære. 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 Skrig. Skrig.
Skrig. Skrig. Hoppe. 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 Syn. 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 Bæ. Bæ. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Syn. Syn. Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Takke. Takke. Have på. Have på. Vente.
Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene.
ud, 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 ud. Synes godt om, synes godt om, synes godt om, synes godt om. Direkte, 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 direkte. Meget, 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 meget. Kold, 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 kold. Stor, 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 stor. Tør, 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 tør. Fuld, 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 fuld. Godt, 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 godt. Igen, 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 igen. Ud, ud. Synes godt om, synes godt om. Direkte, direkte, meget, meget, kold, kold, stor, stor. Tør, tør, fuld, fuld, godt, godt, igen, igen. Til stede, til stede, til stede, til stede. Snavset, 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 snavset. Lille, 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 lille. Fedt nok, fedt nok, fedt nok,
Fedt nok. Hurtig. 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 Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. Trist. Trist. Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. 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 Lang. Lang.
Lang. Lang. Langsom. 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 Gul. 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 Sød. Sød. Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Ung. Ung. Lang. Lang. Langsom. Langsom. Gul. Gul. Færdig. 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 Hed. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Farve. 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 Dyr. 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 Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel.
gammel, grøn, grøn, sort, sort, grå, grå, blå, blå, farve, farve, dyr, dyr, bryst, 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 elefant, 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 slange, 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 delfin, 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 våd, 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 lav, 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 skulder, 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 tand, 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 knæ, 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 bryst, bryst, elefant, elefant, slange, slange, delfin, delfin, and, and, våd, våd, lav, lav, skulder, skulder, tand, tand, knæ, knæ,
Albue. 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 To. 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 Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mail. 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 Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Albue. Albue. To. To. Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Arme. Arme. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. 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 Farfar. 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 Bedstemor. Bedstemor. Bedstemor.
Bedstemor. Forældre. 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 Mor. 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 For. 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 Unge. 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 Tante. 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 Søn. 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 Bund. Bund. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Unge. Unge. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. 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 Penalhus. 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 Taske. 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 Saks. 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 Blyant. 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 Viskelæder. Viskelæder.
Viskeleder. Viskeleder. Lineal. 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 Lim. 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 Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskeleder. Viskeleder. Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad.
Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Sokker. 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 Fodbold. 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 Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt. Sokker. Sokker. Fodbold. Fodbold.
cykel, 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 sport, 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 punkt, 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 spørg, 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 læs, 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 prøve, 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 lavermad, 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 forstå, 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 skrive, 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 tænke, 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 cykel, cykel, sport, sport, punkt, punkt, spørg, spørg, læs, læs, prøve, prøve, lavermad, lavermad, forstå, forstå, skrive, skrive, tænke, tænke, tale, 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 fylde, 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 ros, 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 ankomme, ankomme, ankomme,
Ankomme. Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hukke. Hukke.
Hugge. Hugge. Få. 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 Finde. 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 Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hugge. Hugge. Få. Få. Finde. Finde. Dyrke. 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 Maling. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymre. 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 Søn. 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 Dyrke. Dyrke. Maling. Maling. Tage.
Tage. Håber. Håber. Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søvn. Søvn. Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer.
dræbe, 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 børste, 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 børste. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. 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 Grim. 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 Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Grim. Grim. Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. Besøg. Besøg.
besøg, sætte, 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 sende, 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 ørn, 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 tyk, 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 et kors, et kors, et kors, et kors, sy, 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 grine, grine, at vise, at vise, blæse, blæse, besøg, besøg, sætte, sætte, sende, sende, ørn, ørn, tyk, tyk, et kors, et kors, sy, sy, tørstig, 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 begge, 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 baglæns, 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 svag, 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 rundom, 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 stærk, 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 bag, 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 ret, ret,
Ret. Ret. Tynd. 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 Sulten. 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 Thirsty. Thirsty. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundom. Rundom. Stærk. Stærk. Bag. Bag. Ret. Ret. Tynd. Tynd. Sulten. Sulten. Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Hul. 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 Låse. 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 Store. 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 Sammen. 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 Roman. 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 Før. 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 Fraværende. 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 Billig. Billig. Røg. Røg. Lige.
lige. Et hul. Låse. Store. Sammen. Roman. Før. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Formue. Trin. Pa. Sommerfugl. Tårn. Gifte. Mod. Bro. Vund. Sejr. Formue. Trin. Pa. Sommerfugl. Tårn. Gifte. Mod. Bro.
Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Hemmelighed. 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 Klar. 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 Jage. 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 Ligge. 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 Stolthed. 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 Bombe. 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 Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Jage. Jage. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. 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 Besked. Besked. Besked.
besked, blod, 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 mønt, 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 kæmpestor, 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 fængsel, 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 scene, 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 stemme, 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 måltid, måltid, glæde, glæde, chef, chef, besked, besked, blod, blod, mønt, mønt, kæmpestor, kæmpestor, fængsel, fængsel, scene, scene, stemme, stemme, kyst, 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 muskel, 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 tidsplan, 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 frisk, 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 helt, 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 vagt, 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 hukommelse, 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 dal, dal,
Dal. Dal. Billede. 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 Efrygt. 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 Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Efrygt. Efrygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik.
Fabrik. Kvinde. Kvinde. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde.